Bernhard? Bernhard, der er morgenmad. Er elimineret. Glimrende skudt, unge Bernhard. Og lilla, det er jo lige min farve. Ønsker du at nyde morgenmaden andet sted? Hvad med Sydpolen? Velkommen, Bernhard. Ja, nej, Bernhard, du må ikke starte, før jeg kommer ind. Det ved du jo. Jeg skulle føre et hilse fra din far. Hurra for dig. Ja, og hurra for dig. Geo? Han er 100% gået under jorden. Geo? Er du dernede?